Den er skyldig i drab og overgreb på tusindvis af uskyldige mænd, kvinder og børn. Vi skal ikke tilbage til tiden under den kolde krig. Hvad i 20 år? Det skyldes ikke vores asylregler. Betingelserne, illegale indvandrere, kriminelle udlændinge udfordrer vores grænser. Presset fra vores kommuner og asylcentre. De har svært ved at finde plads til de mange flygtninge, som er her lige nu. Som har fået flugt fra f.eks. borgerkrig. De vil få opholdstilladelse, som gælder et år til midlertidig beskyttelse, skal ikke have krav på at få familien med her til det første år, efter at han eller hun har fået opholdstilladelse.